apocalypse. Hey, løjser, velkommen tilbage til kanalen. Vi er i gang med noget Rocket League. Skal lige prøve at se, om vi kan få lov til at vælge på. Ja. Jeg skal da være, ja. Vi tager den her lønningsmobil. Ja, det er ret cool. Skal vi pirat for dag på? Skal vi pirat? Vi tager en lønning over. Sådan der. Prøv at se, om der er nogen online et eller andet sted, der gider at spille med os. Og det bliver også bare sådan, det er ikke noget, jeg vil sådan spille tit og ofte, men hvis man har lyst til at se mere Rocket League, så må man selvfølgelig gerne skrive ned i kommentarerne, om man gerne vil se noget mere Rocket League. Kan vi få lov til at se det mere på bilen, mens vi venter. Så skriv endda bare ned i kommentarerne, om man vil se mere Rocket League. Det er ved at være tid, siden jeg sidst har spillet, så lad os prøve at se, om jeg stadig kan finde ud af det. Vi tager bare lige et par kampe her. Forhåbentlig kommer vi ind i en helt frisk kamp. Det ser ikke helt sådan noget. Det ser ud til at allerede at tabe her. Den tog han. Og den bare ned med den der. Godt mål. Sådan der. Ja. Vi har ikke helt tabt endnu. Sådan, Kiki. Sådan skal det være. Der var sådan en chipper for fat inden, og chipper, det er så en AI. Og det betyder, det er en computerstyret spiller. Prøv at se her. Nej. Kom nu. Vi har et minut til udligning. Det kan godt lade sig gøre. Ej, hvor skidt det der, Nielsen. Det var skidt. Nej! Det var så tæt på, mand! Jo, han har reddet den, sgu. Nøj, jeg var tæt på. Hallo? Nej. Øv, det er med, vi var så godt nok tæt på. Lad os bare prøve igen. Ja, Boost Hawk. Jeg kan have en rematch. Kiki smuttet. Det bliver ikke nogen rematch. Cancel den der. Lad os prøve at se, om vi kan. Sådan der. Lad os se, om vi har bedre held den her gang. Lad os se. Indtil videre er jeg pænt alene stadigvæk. Kom nu. Vi har brug for nogle flere. Kom så. Old Fox og Sindar, I må gerne komme ind. Der er masser af plads. Fedt nok. Det skal nok blive sjovt, det her. Jeg har to computergenererede spillere med mig. Sådan. Sådan. Ej.
Juhu! Sådan skal det være. Et AI go, så kører den derude af. Og så smutter to af dem. Fedt nok. Ja. Nej, mand. Dog. Jeg fik jeg pænt og chokolade med. Hvordan? Åh, jeg var da lige ved at score igen ham der her C-block der. Kan jeg få den ind over? Det kunne jeg ikke. Mamma. Væk med den. Hvordan? Ned med den. Og kommer jeg. Okay. Nej. Du. Det er det eneste, jeg har at sige til det. Væk med dig. Wow, sådan der. Væk med den. Ikke noget boost, har jeg da? Nu har jeg. Oh no. Ui! Det var altså en god chance, jeg fik der. Bedre chancer får jeg, hvis det ikke. Tæt på, der var tæt på, der var tæt på. Godt skud. Sådan. Bedre indlæg kunne man ikke lave, næsten. Så lad os se. Wow. Det kunne jeg ikke. Væk med den der. Hvordan? Oh. Tæt på. Væk med den, væk med den, væk med den. Kom nu. Ha! Yikes, mand. Det er vildt, det her. Holy mother. Så for Silvan. Og nu får den nu væk. Nej, nej! Det var lidt ærligt. Sådan det jo. Det skal nok gå, det skal nok gå. Sådan mål, sådan mål, sådan mål, sådan mål. Nej. Det var der ikke. Så tæt på, mand.
Nej! Ej, altså. Igen. Uden held. Så er der mål. Sådan der. Sådan skal det gøres. Hey, hey, og MVP, så kører den derude af. Jeg er ikke helt top bane vognen, så den godt nok ikke fik scoret, men jeg fik det i hvert fald. Fik det i hvert fald gjort noget. Gjort mit, i hvert fald. Lad os da prøve at se, om vi kan. Vi ender bare på pain au chocolat. Pain au chocolat smuttet. Så må vi klare os uden pain au chocolat. Og det her, det bliver den sidste kamp i videoen, så jeg håber, I kommer til at nyde det. Jeg håber selvfølgelig, at I kommer en sejr mere. Ikke fordi jeg tror det, men vi håber det. Se. Jeg er så sammen med M.E.R. Lenders og Shane Matt 11 mod Benny Bubble og Susie. Så har vi Ivo Maika. Eller noget. Vi prøver. Vi prøver. Bum, også. Og så er han der også. Røg den lige overhovedet på dig, hva'? Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu. Godt nok også tæt på der, hva'? Nej. Nå, nej, men de får da blokeret meget godt der. Øj, ellers går det ind, ikke, det der. Det er Grey Pastor. Så. Nu skal du spille forsvar. Nej! Det er skidt af mig. Jeg fløj ikke højt nok op. Nå, på den igen. Ja, 4 minutter. Det går nok, det går nok, det går nok. Så er der en godt skud, du. Så er der en Shane Matt. Sådan skal det være. Og jeg sprang i luften. Jeg vil gerne have taget the shot der, dog. Vi siger det på dansk. Hvad er den? Det var godt indlæg, det der. Puff. Ah. Yes, endelig et mål for mig. Adan. Ups. Nå har røget en overhoved på mig der. Ja, det var også lidt et ups for mig, ja. Jeg troede, jeg kom ind fra en anden vinkel og fik på, men det gør sig ikke. Ohoj. Niks. Har du den? Tag den. Ellers er jeg jo lidt det der. God.
Det var det, ja. Hvordan? De er stadig med den. Nej. Hvordan? Hvordan? Godt skud. Det må hun give ham. Shane Matt der, han ved, hvad han kan. Han ved, hvad han skal, og ved, hvad han gør. Ja. Hvordan? Den er på vej et rigtig bedre sted, han. Det går ikke noget. Går det meget godt nu? Det må man sige. Wow. Og den der fik med den. Åh! Åh! Hvordan skal det være? Og må man sige, der blev et lille udspil der. Hold da op, mand. Bang! Det bliver altså kanon! Jousers. Hvad er mig? Åh, jeg var tæt på den der. Nej! Nej! Det var måske bare lidt at stjæle hans mål, men der var risiko for, at de godt kunne have reddet den der. Jeg stiger afsted med den der. Hvis det vil kalde for en højbold. Åh, mål! Woohoo! Hold da op, nu kører det. Og Severinsen der også. Sådan der. Hold da op, mand. Når man ser på, at det er lang tid siden, jeg spillede det her spil, så må man da sige sig, at det er ikke helt dårligt. Ah, da, bare bliv ved. Bare bliv ved. Jeg var tæt på. Sådan. Ej, jamen altså. Hvor sådan der. Hvad sker der lige her? Det er da ikke lige helt troet. Au. 3, 2, 1. Sådan der. Jeg fik en elefant, og vi har fået en kiste også. Sådan der.
Jamen, det var da fantastisk. Det var da hyggeligt. Det var fedt. Fedt at slutte denne video af med en gigantisk sejr. Så jeg håber da, at I vil dele, like, subscribe og alt det, man nu skal. Nu må jeg kigge rundt på YouTube'en her. Så, jamen, jeg håber, I vil følge med. Og hvis I gerne vil se mere Rocket League, som vi sagde i starten, skriv noget, skriv noget i kommentaren. Jeg vil gerne spille noget med Rocket League. Så med de ord, der vil sige, vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.